Modul 1, opgave 2. Keplers love. Den planet, hvor der er mest cirkulær bane, er, som der her vises, det er simpelthen Venus, som har en excentricitet på 0. Den, der så har den mindste, det er en komet, som man ser banen på her, der ikke er særlig jævn, men derudover svinger meget, hvor i forhold til solens placering, som er den her i midten. Som vist hernede i højre hjørne, der kan vi jo så se, at excentricieten er på 0,8 for en komet, hvorimod at kigger vi for eksempel på vores planet Jorden, så ligger dens excentriel, den ligger på 0,02, hvilket er en stor forandring, og igen Venus, som så ligger på 0. Pluto er den, der har den højeste af de planeter, som de 5 planeter, der er med. Den har en på 0,25. Går vi nu ind på Jorden, som vi ser her, så kan vi se intervallerne hernede. Vi kører den ind fra 10 til 3 og sætter excentrieten på 4. Sådan der. Og trykker på Go. Så sker der en ændring i jordens eksistensbane, eller ellipsisbane, som I kan se her. Så kommer den lidt tæt på solen og videre rundt. Den længste afstand, så pauser her, som er den linje, der går her. Den er målt med en lineal til 3,8 cm, og den korteste, som er herover, er på 0,8 cm. Til det næste skal vi så bruge en formel, som hedder R opløftet i tredje divideret med T opløftet i anden, for at få en konstant. Og det gør vi så ud, hvor vi anvender de mål, vi har fået ud fra vores lineal, som så er R. Det vil så sige, at det er 3,8 cm opløftet i tredje, divideret med T, som er år eller tid, som så bliver målt i år. Det vil så sige, da Jorden kører solen på 365, nogle dage, så bliver det opregnet til et år. Og det er så et år opløftet i anden.